Månedsvis af brainstorming, trial and error, har ført mig til Jonathan Spang-pushet med clone. Det her dæk kan ikke tabe. Jeg har lige vundet 100 matches. Jeg har ikke tabt endnu. Og vi spiller en Grand Challenge, og man kan tydeligt se her, at jeg ikke har tabt. Kom nu lidt. Altså, han er måske familiær med Jonathan Spang-pushet. Fantastisk fireball her. Kom nu. Ej, hvor er det kæmpestort. Er det nu, vi kloner? Ej, vi holder lige på klonen. Berserker her, og så skal vi bare lige lade den der køkkelere. Og med den der mener jeg selvfølgelig Little Prince. Han har også clone. Hvad sker der? Ikke at det gør noget, fordi jeg er goated. I skal ikke være bange derude. Jeg har den. Jeg har ham. Evo Spang push på hans King Tower. Han har næsten ikke noget elixir. Sabis bliver basically predicted der. Jeg ved ikke, om I også synes, det der var en prediction, men i min optik, så var det fandme. Og så kloner vi her. Oh my god. Lækkert. Vi fortsætter bare. Kom nu. Please. Det vil være en movie. Den må være på tower, den der. Kom nu. Oh my god. Yes. Slå toweret. Hvad sker der nede på min egen halvdel? Fuck, jeg skal cycle op til... Nej. Det var ikke meningen, du skulle gøre det der, min ven. Det var fucking meningen, du skulle gøre det der. Kom. Nej, hvad? Fuck, jeg havde ikke tænkt over, at tiden ville gå ud. Ej, hvor er det tæt på, mand. Shit.